Hej alle sammen, så i dag der tænkte jeg, at jeg vil vlogge lidt, og jeg er lige i gang med at gøre mig klar. Og lige om lidt der kører mig, min mor, lillesøster og far og Basse til Aarhus, og så skal vi både på et genbrugsmarked, og så skal vi vist også på et madmarked. Det skulle blive okay godt vejr i dag, så jeg tænker bare, at jeg tager den her hvide kjole på. Hej! Igen kommer jeg ind til dig. Så vi har lige været inde på det der frugt- og grøntsagsmarked, og vi købte både nogle jordbær og nogle ærter, og nu tager vi så hen på genbrugsmarkedet. Nært. Nej, hun kan ikke lide ærter. Jeg kan heller ikke lide dem, Visu. Det er okay. Lad os se, om hun vil have skralden i stedet. Er det noget for dig, Visu? Vil du have skralden? Nej, hun vil sgu ikke have en skrald. Det smager skrald. Ej, hvor er den flot. Jeg synes på en måde, at den her nederdel, den er ret flot. Så vi er lige kommet hjem igen, og jeg tænkte lige, at jeg ville lave et lille haul. Jeg har købt tre ting, og det var faktisk mega billigt. Jeg købte det her hårbånd. Normalt så plejer de ikke at se pæne ud til mig, men nu når jeg har pandehår, så håber jeg lidt, det ser nice ud. Jeg tror på, at den kostede sådan 20 kroner eller sådan noget. Kan man det? Does that look cute? Og så har jeg købt to kjoler. Jeg ved ikke hvorfor, men det er altid kjoler, jeg finder. Og den første kjole, det er den her fra Pieces. Jeg ved ikke, om jeg kan passe den, fordi jeg har den i en small i gul. Og den her, den er så i en medium, så jeg ved ikke, om den er for stor. Men jeg tænker, med et bælte til, så kunne det se meget nice ud. Og så købte jeg en anden blå kjole. Og jeg kunne ikke prøve dem på, så jeg ved jo ikke engang, om de passer mig. Men jeg håber, at de sidder nice. Så jeg tænker lige, at jeg prøver dem på nu. Og den har kostet vist 60 kroner, og den har kostet vist 40. Så her der er kjolen. Jeg synes faktisk, den er mega sød, når jeg lige har taget et bælte på. Og det var en størrelse medium. Jeg vil lige hen og kigge på, hvilken størrelse min anden er, og den er altså en ekstra small, men jeg synes, de føles som samme størrelse. Det er lidt mærkeligt. Så her er den på. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se den, fordi den er virkelig lang, så jeg skal lige have den syet en lille smule op, så jeg går i den, men jeg synes virkelig, den er flot. Jeg har lige siddet og redigeret lidt i den her video, og nu tænkte jeg lige, at jeg vil prøve de her, det er sådan nogle velcro hårruller-agtige, og jeg tænkte lige, at jeg vil prøve at teste dem, fordi at jeg følger en på TikTok, som tit bruger sådan nogle her til at lave sit hår krøllet, og jeg synes bare, at det ser mega nice ud. Så jeg har dem her, som jeg bare har købt i normal, og man får både sådan en lille og en stor version. Jeg tænker, at jeg bruger sådan lidt begge dele måske. Og så tænker jeg ligesom, at jeg vil gøre mit hår vådt først, så putte dem i, og så bagefter, så vil jeg så tørre det med en hårtør, og så må vi se. Ej, det er jo bare vådt ud over hele på den her måde. Jeg tror, jeg starter med at putte dem i først, og så bagefter, så gør jeg dem både, når jeg har det sat op, for det tror jeg så nemmere. Jeg gør det totalt forkert. Okay, jeg tænker lige, at jeg laver dem færdige, og så kommer jeg tilbage. Okay,
Jeg har fået dem sat i nu. Jeg skulle nok have fordelt det lidt bedre, for jeg har stadig en lille smule her, men det er det allerinderste. Nu skal de egentlig bare lige sprays, så de... jeg har vand ud over det hele. Det er ikke særlig gennemtænkt, det her. Åh, jeg fik den i øret! Okay, jeg går lige udenfor at gøre det. Okay. Jeg har lige sprayet mig med vand. Og det ikke gjort særlig godt, men jeg gider ikke mere, okay? Jeg har det seriøst helt ned ad ryggen. Så nu tager jeg lige min forlængerledning ud her. Og så skal jeg så tørre det, og så må vi håbe, at der kommer krøller. Hvis der ikke er, så bliver jeg fucking irriteret, fordi jeg er helt våd. Jeg har lige sittet ude i solen lidt, fordi det var seriøst umuligt at tørre det. Det blev bare ved med at være vådt. Den her, den blev ikke så god. Den blev ved med at falde ned. Altså, det er overhovedet ikke blevet, som jeg vil have det. Prøv at se, det er bare sådan en bue. Det var jo meningen, det skulle sådan krølle sygt meget. Altså, det giver da sådan lidt volume til håret, men jeg havde jo håbet, at det ville være krøllet. Og ikke bare sådan nogle små, sådan buer-agtige. Og det sådan, sætter sig også sygt meget fast i håret, fordi det er sådan nogle, der sådan er selvklæbende til håret, men de sidder bare ikke særlig godt fast, men så er de bare svære at få ud. Hvad fanden er det her for noget? De her, om de sidder helt fast i mit hår. Det er jo ikke krøllet. Det er bare blevet sådan lidt wavy. Det er ikke det, jeg bedte om. What the hell? Jeg har bare fået sådan noget puff-hår nu. Hvad fanden? Det er overhovedet ikke blevet, som jeg ville have det. Hvis I ved, hvordan man kan gøre det her ordentligt, så skriv det lige ned i kommentaren, fordi jeg aner seriøst ikke, hvordan man skal gøre det. Nu tænker jeg lige, at jeg vil rydde lidt op, fordi der er lidt rodet, og så vil jeg egentlig bare redigere lidt videre på den her video. Det er et par dage senere, og jeg har lige haft sådan tjekket lidt op på nettet, hvordan man kunne lave det der hår, og jeg har fundet en måde, man kan gøre det på. Så jeg har fået købt mig sådan noget her skum-agtigt, som man åbenbart skal putte i håret, inden at man vist putter de der krølleting i. Så jeg tænker, at jeg vil lave en TikTok, hvor jeg ligesom prøver at teste de der krølle nogen igen, og se om jeg kan finde ud af det, fordi jeg tror med den her opskrift, eller hvad man vil sige, jeg har fundet, så tror jeg måske godt, det kan lykkes. Så ja, det vil jeg bare lige sige, og tilbage til videoen. I går der lavede jeg hjertepizza, og jeg havde lige en til over, så den tænkte jeg, at jeg ville spise her til aften, og så vil jeg egentlig bare se et eller andet på Netflix. Jeg ved dog ikke lige, hvad jeg skal se, så det må jeg lige scrolle lidt rundt og finde ud af.